Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi Creative, hvor vi har fundet sådan en map med en masse minigames. Jeg tror, der er 5-6 minigames, vi prøvede, og så prøvede vi nogle af dem flere gange, dem der vi synes der var sjovest, og ja, det var faktisk meget hyggeligt. Jeg skal lige sige i den her video, at jeg kan ikke love, at jeg kommer til at uploade lige så meget nu, som jeg har gjort de seneste uger her. Det er fordi, jeg har ferie, så der har mere tid. Nu har jeg arbejde igen, jeg vil stadig gøre, hvad jeg kan for at få uploadet så meget som muligt. Men jeg kan ikke love, hvor ofte det bliver. Så det er ikke sikkert, at det bliver hver dag, hver anden dag, hvad det nu har været her de sidste par uger. Det kan være, det bliver hver tredje, hver fjerde måske endda. Nej, ikke hver fjerde, hver tredje, hver anden tredje bliver det nok. Jeg kan ikke love det, men deromkring. Yes. Men inden videoen starter, du må gerne gå ind i itemshoppen, og så bruge support og creator-koden kønne herinde. Hvis jeg har lyst til det. I skal ikke tænke til det, men jeg vil sætte stor pris på det. Men ned i episoden. Ja, der er Deagles. Man kan bare tage en eller hvor mange skal man have? To hver, eller hvad? Skal du sige, at man kun må have en? To. En, det kan du sige. Jeg må to af en chest, tror jeg. Okay. Vi må gerne have en. En eller to? En. Ellers tror jeg. Kan man komme op? Jeg ved ikke, om man kan komme op i tårnet. Kan man det? Jeg tror, man kan komme op i tårnet. Nej. Au. Okay. Så er det vist noget med, man må ikke skyde en anden, selvfølgelig. Det er klart. Så der er man selvfølgelig det, hvis man gør det. Og så skal man bare splifte folk. Jeg tror, der er... Åh, den kunne jeg ikke det. Skyd mig lige igen. Jeg tror, der er, hvad hedder det, Tjolpsen eller noget på. Hvorfor? Wow, Bimse er der. Bimse, halla. Hun sagde, skyd mig sig for fuld liv. Okay. Ja, det var fordi, at du havde skudt mig en gang. Helt fejl. 3, 2, 1, go! Yeet. Oh, shit. Oh. Oi. Okay. Calculated. Oi. Oh no. Ej, jeg er dårlig til det her. Jeg kommer måske til at ramme med en pistol eller noget. Åh, det er sgu ikke, fair play. Nej, det var da uden at, hvad det, at sigt. Det er det der lidt, hele. To etager ned. Kom så, Isco. Eller hvad hedder du, Bimse? Kan du komme ned og lette? Er der nogen over mig? Lad være med at kigge. No, no. Nej! Oh shit, jeg kom til at ramme den. Det er sgu meget. Det er lidt uheldigt, Sakke. Ja, jeg ved, at der var meget liv. Er det rip? Ja, oh, fuck. Det var så meget, jeg røg der. Det var ikke gulvet. What? Wait, der er lortspand dernede. What? I skal jo gå ned. I skal ikke komme op igen. Det er jo det ikke mere, jeg ramte. Er man ude, hvis man er død? Okay, der er stadig et lort. Ja, så er man ramt ud. Ah, det der lortspand, det er lidt oh, det er lige mig. Kan man ikke bare splifte det? Vent, der er en, der er smadret. Nej, der er ikke. Jo. Nej! Nej, der er en, der smadrer det. Fuck. Hvorfor smadrer du det? Vi er på samme etage, mate! Åh! Hvorfor smadrer det? Ups. Hvorfor er de dobbelt så meget, dem der? I don't know. Hvem er der lavet sten og to? Hashtag grip. Er der flere i live, eller ud af mig? Jeg er død. Tror jeg ikke, jeg er død. Hold da shift! Kønne! Ja, på tavlen og det hele, det er sgu fantastisk. Det skal vi da prøve. Det ser man ikke hver dag, det er faktisk en stor, stor ære. Tænker, hvis vi nu tager nogle andre minigames i mellemtiden, så skal vi ikke ud og ind i spillet igen. God idé. Så er det vinderen, der vælger, ikke? Ja. Hvad lyder sej? Hvad er der ellers? Der er... Murder Maze, det lyder interessant. Ingen idé om, hvad det er, men det prøver vi. Mhm. Kan man... Jeg tror, der er noget med drab i en der brønd, der gør. Jamen, skal... Burde vi ikke restarte det? Vi har jo kun 5 minutter tilbage. Ah, nej. Jamen. Uh-huh. Lame. Det er så sygt ud, det her. What? Nej. Hvad går det ud på? Nej, jeg kan ikke kigge rundt. Det er vist noget med, at der er en af morder, og så resten er... Får morderen så det der i lame, eller hvad? Så er det lidt svært at holde score af, ikke? For ellers så får alle pointen, eller så får én et point. Nå. Kom igen, den fik jeg. Sokker. Jeg fik skuddene. kan vi lade være med at skyde mig, Bimse? Ja. I har til, der står 4 minutter. Bimse, jeg løb ikke den her vej, det ved du godt. Jeg har muligvis fundet en chest. Jamen, det har også stemmer, hvor der er busk i. Og stinkgranater. Busk? Og stinkgranater. Og stinker godt. 5. 4, 3, 2, 1, run. Så er Bimse, hvad for en skin var det, du var på? Shhh, Isco, nu synes jeg, du brokker dig igen. Har Bimse overhovedet nogle skud? Ja, han har fået 100 skud. Fuck.
Rip. Hvad sker der? No! Er der flere etager eller sådan noget? Det ved jeg ikke, jeg kunne komme ned. Åh, oh, nå. No. Det er rigtig forvirrende, det her. Man kan overhovedet ikke se noget som helst. Man kan bare høre skridt over det hele. Kan du se, jeg tænker nej. Hvad, du lyder ikke? Jo, det gør det. Er der flere etager, eller hvordan kommer man ned? Jeg tror ikke, man kommer ned. Cool. Jeg tror, det er cool. Jeg vil sige, der er en etage mere, og i den etage er der en kiste med et våben. Ah. Og jeg tror, det er sådan, at man kan få god mulighed for at komme. Okay. Fuck! Oh shit. Nej! Ja, det er det. Du skal lede efter en trappe op, Beduna. Nå. Ja, det... Kom så, Beduna. Det er ikke så meget liv. Jeg har ingen steps overhovedet, fordi jeg løber rundt ovenpå. Bare løb rundt alle steder. Jeg synes overhovedet ikke, der er nogen trappe nogen steder. Nå, er det her, hun skal op? Ja. Ah. Beduna. Nej! Der er en, der skal stå smule. Hvem vil stå Dog Hunt? Ah. Jeg vil godt skyde. Okay, du skyder. Skal vi så ikke lige starte game igen, eller så kan vi ligesom ikke til damage? Ja, så. Kom ind i fængslet! Okay. Hallo. Hvordan? Hvorfor er I klar? Vi er meget hammerne klar. Prøv at se, de holder øje med os der. Let's go! Vi kan bare løbe på sådan en linje, så kan han kun skyde sådan en af os ad gangen. Det er rigtigt. Oh shit. Hvad er det? Har han hunting rifle? Ja, okay. Ja, det tror jeg. Af for satan! Oh shit. Jeg står fast i den der ting. Ja, det skal man aldrig gøre. Au! Det gør ondt, det der. Vær ikke særlig gentleman-agtigt. Don't shoot me. Hej. Nu er det en anden, der tager føring. Jeg synes, jeg er nede her i godt stykke tid. Det er ikke sjovt at have føring. Nej, det er det ikke. Nej. Så, værsgo. Damerne først. Så er det så også ham, der får føring, der får våben, kan man sige. Hvem vil have kills? Han er også den eneste, der bliver skudt efter. Hej. Det var lige under. Oh shit. Så en ny tur til at løbe først her. Okay, jeg tager den igen så. Forholdet. Så, din tur igen. Oh. Igennem høet. Oj, har jeg partikler? Jeg har sikkert partikler. Oh no. Oh fuck. Lad I bimse her partiklerne. Ja, jeg fik en kiste. What, der er mange snipers. Skud ham. Hey. Ja, der er snipers nok til alle sammen. Med et skud i. Ja, men her er der skud i oppe i toppen. Ah. Hvor er det? Der er ikke flere snipers. Jeg har samlet nok, skal gøre det. Her. Kan du ikke skud? Kønne fik ham. Au. Du vælger. Så tager jeg bolden. Jeg ved godt, det er måske lidt besværligt, men jeg tænker, du er bedre til hunting, end jeg er. Det skal du ikke sige. Det går da. Jeg forstår heller ikke helt, hvad der sker her. Vi skal ned i buret, I andre. Vi skal ned i buret igen. Hvor mange er vi nede i buret? Hvor mange er vi derop? Ja, to, der skyder resten af buret. Okay. 2-4. Jeg skyder mere end 40. Kønne, jeg tænker, strategien er bare at skyde med alle sammen. Ja. I går... Hvad er vores strategi? I går bare, når I er klar. Vi sejler over først. Er det en af gangen, eller sådan noget? Okay, jeg synes, vi sidder nok Remnants først, den her. Ja, han har lige stået og skudt efter os alle sammen, ikke? Så må han se, hvordan føles det, Remnants? Det er dårligt. Tak, jeg er ret 90. Jeg er ikke sikker på, at der skulle være to, der skød. Jeg tror bare, det skulle være simpelthen nogen, der rammer bedre. Det kan være, at Bimse er ramt. Gør så, Bimse. Wee! Jeg sagde, det var ham, der skød, så det var i vand nok. Åh, Nej, han hopper sgu. Beduna, ja, er du død? Jeg er... Beduna er en snidig menneske. Hvordan er du ikke død? Det var. Oj. Åh, jeg er snidt! Bare holde lige så langt som muligt. Okay, Beduna kom langt frem. Jeg ramte dig. Kom så, Beduna, løb! Kom så, løb!
jeg røg bækken. Det er godt, den anden ramme var skidt. Game set. Baby. Oh, yeah. Ah! Jeg må ikke ud af den. Nej, den. Oi. Please, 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 please. Nice. Og hvem så der? Ja, det er, du lever på lån lidt til tiden, mate. Yep. Nej, det kan godt være... Ja, det ved jeg sgu ikke. Tror du, der skyder i hvert fald voldsomt? Ja, det er lidt. Nu fordi tingene er gået i stykker, ikke? Jo, skal vi nok. 3, 2, 1, hit! Yes. Åh, vi får stille der noget på snip. Okay, der. Okay, det er meget svært det her. Oh fuck. Det er den der launchpadder, det ved jeg ikke om man kunne få kigget. Jeg ramte en. Jamen det er det Riven, jeg skal ramme. Oh, jeg ramte Beduna, tror jeg. Ja, det gør lidt ondt. Oh, Disco. Det der gjorde ondt. Jeg ramte Saki. Dang it. Oh, launchpad. Hunding eller den anden? Bruger egentlig bare hunding. Det gør jeg også. Det er sådan, jeg kan ikke ramme skidbilen hele tiden. Man får aldrig sigtet. Eller sådan... Om. Præcis. Åh, fik disco. Jeg har ikke nogen idéer, hvor folk sådan reagerer. Eller nej. Hvor folk skyder bare alt, hvad jeg ser, der bevæger sig. Ja, same. Åh, ramte de noget dimse. Jeg ramte alle sammen, altså. Jeg har ikke ramt noget som helst. Jeg har nakket riverne. Tre skud efter mig. Ja, det gjorde du. Nej! Ramte jeg kønne? Ja, det gjorde du måske muligvis. Jeg fylder sig i hernede til det her. Au. Åh, kønnettet! Dang it! Nej! Åh, fik Bimse, let go! Så er det Saki Isko, eller hvad? Jeg er død. Er du død? Okay, bare det. Ah! 3... 2... 1, let's go! Okay, jeg har også bare flyder mappet der, det er selvfølgelig uheldigt. Oh my god. Prøv at se, det bruger noget bold her, bare lige få noget vant til at lægge. Ja, det er også det, jeg tænker lidt. Ja, jeg får også tager bare langt. Jeg tager langt som at reload. Ej, hvor er det rent, jeg ikke kunne til det. Jeg synes, det er noget, der ikke tager skills. Oh shit. Var det der? Åh, for satan. Get Rack Sack i MC. Åh, dig der går lige efter mig der. Oj, du er headshot. Hey. Jeg ved, hvad er stadig med. Han står bare helt stille dernede. Han er ramt. Nej, jeg har noget ikke. Jeg har været død. Åh. Au. Hvem sagde også ramt? Oh no. Oh. Jeg kan simpelthen ikke ramme noget som helst. Jeg ved ikke i overhovedet, hvad for en taktik man skal... Nej. Det var shoot and pray. Nej! Jeg kunne tage at skyde min grønne ud. Oh no. Oh fuck. Er du død, Ravenous, eller? Yes, jeg tror dig. Er du også død? Ja, jeg skulle okay. Bare stille okay. Åh, nej! Så, hvem er I lige? Mig og dig og Beduna, tror jeg. Så det er mig og Beduna. Oi, var det en bolden? Nej, det var hunting. Hvor fanden blev det? Rivenas, kan du... Hov. Where did you go? Yeah. Ej! Det er virkelig svært. Jeg venter bare på, at du er ikke der med, altså. Dræber mig. Der er ikke nogen chance for, at det er mig, der dræber nogen. Au! Du skal ikke tage det bogstaveligt. Jamen, jeg prøver. Men shotgun, det måtte man ikke bruge, Bimse. Han er død. Overskyder folk, der er tilskuer. Wiii! Dræbte han ikke Beduna med en shotgun? Ej, det var kønt. Oh my. Hvad? Det er noget skuffet. Vi har stået os lige for, altså. Ja, det er skal vi... Hvem vandt? Det går jeg, ja.
Vi er enige om, man ikke kunne skubbe derinde, ikke? Der er sådan nogle spil med nogle biler herovre, så. Biler? Åh, oh, det kan vi også. Hvad er det rart? Yes, I kom bare. Whee! Okay, hvad langt for godt? Hvad kan I ramme? Åh, ja, det var ingenting. Jeg har ikke sat nogle timer på. Der er en kæmpe bot til det her, så det kan jeg ikke. Kom med. Så kom. Så kom. Jeg tror, jeg skal have sakke til sidst, bare lige. Okay. Jeg sidder fast. Nej. Oi, oi, oi. Oi, det gik rundt der. Selv, end, jeg tog fall damage af en lang rundt. Jeg tog fall damage. Hey, hvor er det, du sidder der? Oh my god. Hvad hvis du slår bare helt af, når jeg går efter mig? Ej, det er så svært det her. Det er bare svært at regne, at være så hurtigt. Nej. Jeg trykker på mellemrum samtidig med, at jeg rører mig nu. Det kan godt være, at man skal være alle mod en. Alle tror jeg. I don't know. Lad os da 4 mod 2. Hvor meget lige var I mistet? Jeg er jo på 67. Ja. Oh shit, okay, jeg er på 4. Okay. Ja, jeg er på 67. Altså, Isco, du burde være død nu, ikke? Hvad? Jeg har slået... Du har videopladet to gange. Jamen altså, når jeg trykker på mellemrum samtidig med at røge op, fordi jeg vil hoppe, så... Det er faktisk hack, det der, Isco. Ja, det er faktisk rigtig hack. Jeg har jo ikke gjort for det. Der døde jeg. Weeeeee! Så er lige fast i Memeliness først, og så... Det er så... Man har bare ingen mulighed for det. Weeeeee! Okay, man kunne tæt på, at der var krampe. Ja, det er slet ikke nemt. Oj, hopper lige over to der. Jeg kan den anden på. Ja, det kunne... Oh, fuck. Er du ikke noget af det der? Ikke hvad det? Oh no. Kom så pænt. Der er han oppe i luften igen. Er du ikke død endnu? What? Nej, er det kun mig i live? Nej, så... Er jeg sikkert død? Nå. Jeg er død. Jeg er glad i Brimmen og søg. Ah, han oppe i. Nej! Hey. Oui. Gigi. I fortalte mig ikke, at jeg ikke måtte redeploye. Det var faktisk det allerførste, du blev sagt. Ja. Det tror jeg, det var. Jeg kan ikke bevæge min mus. Hvorfor kan jeg ikke bevæge min mus? Det er cool. Så hvem er hvor nu? Det er spændende. What? Bare omvendt. Modsat. Okay. Jeg er ikke gatebugger og vanvittig mig. Hvem er han forlader bare verden, og det jeg, er mere end på vej. Ikke? Nu? Jo. Nu skal du stoppe. Ellers så må jeg lande på dig igen. Så kom med, så kom. Det er starten af appet, før vi startede. Oh my gosh, let's go. Hvad? Du skal stadig starte verden før. Jamen... Vi ikke starter game. Det er kortsene, der ikke rører op ad. Gør de det? Gør de ikke det? Det tror jeg ikke. Jeg tror, det er, når man stopper den. Åh, oh, fuck. Ja, jeg kører den lige hele vejen derop, så. Let's go! Nej, jeg ødelagde det hele. Nej, jeg kom ikke. Åh, for satan der, bimse. Jeg tager huden engang. Andre, jeg så fast. Oh, shit. Ej, ja. Hvor er mit hold? Jeg er klar nu. Oh no. Ja, sådan der. Lidt sku. Det er, hvad vi kan lige at se. Kan ikke være uden nothing. Okay, Beduna er en lille hopper, det ser jeg ikke fedt. Hvad laver mit spil? Hvorfor gør den det her? Oh shit. Er det lidt små hacks, det jeg har gang i her måske? Det ved jeg ikke. Hvad er det, du laver køn? Hvorfor er du? Okay, jeg sniper køn. Sådan. Jeg kan komme ned nu, det kunne jeg ikke før. Jeg snakker ikke engang der. Au, au, au. Ja, det gjorde du. Rimelig hårdt. Nej, igen! Ej, okay. Oh no. Okay, jeg siger ikke, jeg er lidt... Jeg så lige, en glider der, kan jeg så fortælle. Åh. Så det, der er i hvert fald ikke en... Oh no. Nej. Åh, jeg har... Okay, jeg gik det ud. Hvor fylder også en glider der, eller? Nope, men jeg har muligvis kun... Jeg har kun 1 HP tilbage, så det er lidt uheldigt. Vi skal gange kønne, så. Åh, oh, no. Vi er sammen på kønne. Åh, oh, no. Okay, vi skal lige time det, så vi ikke er samtidig. Nej! Ja, jeg flyver lige op i loftet her. Nice. Leave me alone. Åh, oh, jeg troede, jeg snappede en anden der. Yes. Ramte Bøbenas, men det var ikke damage, tror jeg. Jeg ramte ham. Jeg ramte, fik ham. Rip. Let's go. Let's go. Ja, det er hævnsang, ikke? Det er meget, meget hævn. Okay. Nej, jeg smidte! Oh my god, jeg var instant ned. Oh no. Oh, oh nej. Jeg skød mig i stedet for 100, mand. Nej.
også ind og skyde mig. Ja, jeg dør, vender sgu ikke den her der. Oh no. Sådan der. Planen er fuldført. Launchpadden væk, eller hvad? Ja. Ja. Kan du redde? Okay. Ah, det kan man det? Ja, det kan man godt, når de andre er sådan der. Det kunne man ikke. Du kan. Det kunne man sgu ikke. Problemet er, den her lige, den her like kan jeg godt lide. Står du ikke der? Det var der, du stod sådan. Nej, hvor slet du fandt mig. Oh shit. Nej. Hvem skyder efter mig, i stedet for under mig, mand? Hvem sker der der? Ja, men jeg bouncer rundt, det er meget svært at ramme her. Jeg sagde ned. Fuck. Hvem er tilbage? Jeg er tilbage. Okay. Gik super godt for mig, indtil der var en, der skød under mig. Let's go, er der flere? Nope. Det er ikke bare Bimsa fjernede bare hele gulvet i på den etage. Jeg var bare helt nede på den, der fjernede hele gulvet. Wow.